Søvnen er vores livselixir. Søvnen giver psyken balance. Psyken heles, mens vi sover. Men for en halv million danskere er søvnen et vågent mareridt. Stress forhindrer dem i at sove. Det skal jo handle om mod. Det der stille, private, personlige mod, hvor man tager nogle afgørende beslutninger i sit liv, eller siger autoriteterne imod. Ikke det der, som landsbytosser og kolerikere udviser. Men at sige autoriteterne imod i ens liv, skaber muligheden for, at man selv tager ansvaret for ens gang her på jorden. Nogle gør det jo. De kommer jo ofte ud med en rigdom i liv, som vi andre sådan kan gå og drømme om, at bare det var mig. Og jeg synes, vi skal møde dem. Jeg synes, vi skal... Det kan godt ske, at de ikke er forbilleder. Det kan godt ske, at vi ikke kan lide dem. Det kan godt ske, at jeg ikke kan lide dem. Men din samtale ved. Jens Gårdbo møder nye, spændende mennesker på P1. Vi er så heldige, vi har et af de højeste velfærd på kloden, og så bruger vi det til ret meget. Udover at komme trygt igennem livet, indtil vi en dag rammer afgrunden, og så er det slut. Det kunne være spændende at stifte bekendtskab med folk, der har taget deres eget liv i hånden og sagt, det kan noget mere, det her liv. Gårdbo på P1. Der er P3 guld over på DR2. Hvad laver du på den her kanal? Se, hvem der følger i Swanlees fodspor og får P3-prisen på 100.000 kroner. P3 guld. Live. Lige nu over på DR2. Så skynd dig. P3. P3 guld på DR2. Har du så at se at få flippet over? Det er dit valg. P3. Det, man hører, er man selv. Kan kvinder spille fodbold? Kan de score? Kan de finde det? Kan de hætte? Kan de score? Kan de drible? Og hvis de kan, hvorfor ser vi dem så aldrig? Vi får chancen nu. VM i kvindefodbold. Åbningskampen står mellem VM-værterne fra USA og Danmark. Det de siger er, at der står én mand bag det hele, som trækker i alle trådene. En edderkop. En edderkop. En edderkop midt i sit spænd. Her er Kasper. Han er gået på nettet for at finde en kæreste. Lisbeth. Hej, det er Kasper 2412. Hej, Kasper. Er du okay? Jamen, det er bare dit navn. Det minder helt vildt meget om Thomas. Thomas? Min ekskæreste. Okay, ja. Du skriver, at du godt kan lide musik. Ja. Spiller du selv? Thomas var trommeslager. Okay. Jeg kan også fortælle lidt om mig selv, hvis det er. Det gjorde Thomas også altid. Når Kasper finder en kæreste inden jul, følg med i årets julekalender på P3. Hverdag kl. 7.50 og 16.45. P3. Hvorfor skal han egentlig giftes? Jeg tror, det er, fordi han har fundet en pige, han elsker. Og han har kærester med. Det bliver ikke siddet og fortælle dem her, det ved de godt. At last. My love has come along. Over. 100.000 af mennesker er på flugt fra Kosovo. De mangler mad, tøj, medicin, tryghed. De mangler alt. På søndag smelter DR1 og TV2 sammen i et gigantisk underholdningsshow. Jens Balkan. Lige nu kan du få de seneste nyheder på DR2. Saddam Hussein will be stopped. Temaaften om krisen i Irak. DR1 dækker hele aftenen direkte fra 6 destinationer. Det handler om, at det kan blive til en krig. Det kan blive til en stor humanitær katastrofe. Vi sender direkte 2 timer med danske toppolitikere, militæreksperter og folk, der har familie i Irak. Ole Sibbel er klar fra Bagdad, hvorfra vi får seneste situationsrapport. Jan Larsen er ved den irakisk-tyrkiske grænse, hvor flygtningelejre allerede etableres. Mette Fugl er i Bruxelles, og Kim Bilsøe har seneste nyt fra Washington. Temaaften om krisen i Irak, onsdag fra kl. 19 her på DR1. 11 partiledere slås om vælgerne, og de kæmper om hver en stemme.
500 vælgere fra hele landet spørger løs, og de vil have klar besked. Men hvad er det egentlig, de vil vide? Og hvad vil politikerne svare? Hvem leverer varen, og hvem kommer galt afsted? Og hvem løber med mandaterne? Valgets vigtigste vælgermøde, det er vælgermøde på Holmen. Det er mandag aften på DR1. Ugland, eller, det er... Eller ungdomsdag, kan man faktisk også kalde det. Mm. Det er sådan en... Det er internet, det er radio, og det er 3 timers tv. Ja. Hver onsdag aften på DR2. Ugland på DR2. P3 og internet. Uland i tv, i radio og på nettet, her i Danmarks Radio. Velkommen til en række gyldne timer fra DR's arkiver, hver dag DR2 17 timer. P3 guld, fordi at man blandt andet har muligheden for at se nogle af de folk, som man kommer til at se mere til. Vores show er afholdt af måske den eneste radiostation i Danmark, som breaker ny dansk musik. P3 guld. Der spiller vi 2 nye numre. 2 af vores aller vigtigste små baby. Live. Alt er live. Det, der adskiller P3 guld fra alle de andre awardshows, det er, der bliver spillet live. Det er den helt store, givende forskel. Det er, at det er rigtige musikere på rigtige instrumenter, med rigtig lyd og med rigtig meget på spil. Peggy 18. We gotta get out of the city. Disappear. I fucked up bad. Sue. I love you. She better be fucking worth it, Lynch. She is. The cops will be crawling soon. I have a bad feeling about this. Guys! Fucking assholes. Lynch, gotta go. Go fuck with me! King, come on! Listen to me, Lynch. If you love this woman, you stay the fuck away. Come on! Where is she? Help me! Lynch! Sue! God damn it! Lynch! They got her! Lynch!